Velkommen til. Tak. Rejsen podcasten med Anna Emma Haudal. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Du skal huske at tale rigtig meget ind i mikrofonen. Ja, jeg skal lige sådan lidt tættere på. Vi vil gerne høre din søde stemme. Du har en meget sød, nydelig stemme. Tak. Har du nogensinde overvejet, at du kunne være radiovært? Ja, det har jeg. Det tænkte jeg nok. Hvad så? Hvad bliver det med det? Eller er det bare dig, der skal stå bag kameraet nu? Ja, det bliver det nok. Men jeg har altid drømt om at blive barometervært. Det elektriske barometer. Det gamle okay. dage. Men det findes ikke længere. Nej. Men med selv, at du laver det nu? Efter du er færdig med at lave alle de her videoting. Det er faktisk en rigtig god idé. En dag. Starte op igen. Vi har bare ikke nogen penge ude på DR længere, så jeg ved ikke helt. Nej, det talte vi også om lige før. Det her med at lave ting, som ikke er så høje budgetter, det er vi blevet lidt trætte af, ikke? Ja. Til alle derude, som kender mig og dig. Skru lige op på prisen, ikke? Nej, hvad hedder det? Uddannet manusforfatter fra den danske filmskole. Wow. Skaber af serien Doggy Star, som ligger på DR, som er meget populær, som folk er helt vilde med. Jeg har også lige set den her op til. Dejlig, fed. Jeg har fucking griner rigtig meget, når jeg ser den, fordi det er sådan, nu er jeg selv 31. Hvor gammel er du deromkring, ikke? Ja, jeg er også 31. Det tager mig bare tilbage til den tid, hvor man bare var ung og helt fucked og sådan noget. Så det giver mig nogle følelser, og gode programmer eller gode sange eller et eller andet, hvis de fremprovokerer et eller andet, så ved man, at man har ramt plet på en eller anden måde. Ikke? Mm. Du har modtaget flere priser, blandt andet Sarvinius Talentpris, en Robert også. Mm. Og så til daglig, så bor du i, hvad hedder det? Jeg bor i Odsherred. Odsherred? Ja. I Bøsserup? Jeg bor ikke i Bøsserup, men jeg er vokset op i Bøsserup, okay. Og jeg er født i Bøsserup. Nu bor jeg i en lille by, der minder om Bøsserup, men ligger sådan 7 minutter væk, og den hedder Hølgerup. Hølgerup? Ja. Du har også boet i København? Ja. Hvorfor flytter man tilbage igen? Jeg ved ikke, hvorfor man flytter tilbage igen, men jeg blev simpelthen overstimuleret. Efter filmskolen, så var jeg bare presset mig selv enormt hårdt, og ville jo så gerne ud og forandre verden og skabe. Og det var bare en ret vild tid, og jeg blev meget syg af stress, og jeg blev simpelthen så let påvirkelig. Jeg kunne ikke holde ud, og jeg vidste alt om min overbo. Jeg kendte hele hans sexliv, og hvor mange kærester han havde, og hvornår han gik i seng, og hvad tid han tilbage ud og ringede. Men jeg anede ikke rigtig, hvem han var, ud over det. Og så den der lyd, når en mobiltelefon vibrerer på et gulv, eller sådan den der runge, der sådan går i knoglerne, den var jo bare i alle vægge, fordi jeg boede i en lejlighed på 4. sal. Så der var nogen ovenpå og nedenunder og ved siden af. Og den der fornemmelse af at bo i andre menneskers sure sokker. Altså, det er også fordi, jeg er meget optaget af energier. Og jeg følte ofte, at jeg kunne mærke, sådan, om dem inde ved siden af havde det godt eller dårligt, om de var syge. Så jeg måtte bare sådan fjerne mig fra alle de der stimulanser og påvirkninger, som man jo bliver rigtig god til at være i, når man bor i byen. Men jeg kunne bare ikke længere rumme det. Jeg var simpelthen for åben, tror jeg. Mm. Hvad får du så ud af de her energier, der er ude på landet? Jamen, det er jo sådan, der er jo færre energier at forholde sig til, når man bor på en gård midt på en mark, hvad vil jeg sige, en lille by. Der er ikke lige så mange mennesker, jeg skal forholde mig til, og der er ikke lige så mange indtryk, og jeg er i konstant kontakt med naturen. Det var jeg også, da jeg boede på Christianshavn, for jeg gik mange ture langs vandet og i Christianiaskoven. Men nu er det bare, det er noget andet at komme, altså bo ved siden af en skov og fjord på den måde, som jeg gør nu. Jeg er hele tiden i kontakt, og jeg dyrker mine egne grøntsager. Og der er bare et eller andet fuldstændig fantastisk ved at vende tilbage til ideen om fra muld til bord, eller fra jord til bord, hedder det, ikke? Altså, hvor man sår frøet, og så høster man det selv og spiser det. Jeg tror, det er den bedste kur mod sådan stress og for sådan nogle sensitive mennesker som mig og dig. Mm. Siger du, jeg er sensitiv? Nej, det er det lidt. Store følelser, ikke? Ja. Jeg har jo Balkan i blodet. Det er det. Så der er følelserne ude på tøjet, men også. Ja, de er også inde i det, for den sags skyld, men de er vilde. Mm. Hvad hedder det?
Serien Doggystyle, som du har lavet, den foregår jo også der, hvor du er fra. Altså, hvorfor? Altså, først og fremmest, så synes jeg, at jeg manglede at se sådan udkantsområder i fiktionen, og især i sådan public service-fiktionen. Vi havde ligesom Nordskov, men det var også en by. Jeg savnede rigtig meget at få landet ind, altså sådan land og dyr og vand og hav og sådan det der med der er en anden tekstur i at filme på naturen og ligesom være der aktivt. Og så savnede jeg også jeg savnede noget sådan ungdomsliv derude, fordi vi har alt ungdomshalløj blev lavet i byerne. Og så var jeg sådan, men der findes jo også unge mennesker ude i provinsen og i udkantsområderne. Og jeg havde lyst til at lave en serie til alle, som er vokset op i udkanten, ligegyldigt hvor gamle de var, som jeg selv er vokset op i udkanten. Mm. Og hvordan har det påvirket manusskrivningen? At jeg er vokset op? Det betyder selvfølgelig, at jeg har et på forhånds kendskab til det, ikke? Som er nede i sådan nogle små detaljer. Men jeg var sindssygt bange for at havne i sådan en nostalgitrip, så jeg lavede jo sådan 4 måneders research, hvor jeg vendte tilbage og researchede sammen med en rigtig dygtig dokumentarinstruktør, som ved meget om det der med at tale med mennesker og få dem til at sige ting, man kan bruge til noget. Ikke? Altså det var ikke kun Odshed, vi kiggede på. Det var ligesom alle mulige udkantsbyer. For at få en fornemmelse af, jeg havde brug for at finde ud af, om det er det samme at vokse op i udkanten nu, som for 15 år siden, da jeg boede derude. Ikke? Klar. Det er jo ret relevant. Ja. Fordi at din serie er alligevel også meget tidsrelevant på en eller anden måde, ikke? Altså, så det kan jeg godt forstå, at du har gjort. Har du blevet betalt for det? De 4 måneder med research? I forhold til betalingen for det projekt, så tror jeg bare slet ikke, vi skal komme ind på det. Hvorfor? Altså, jeg har da fået sådan en løn, der strækker sig over en lang periode, men det er jo ikke noget, man kan sådan leve af i den tid. Med de høje regninger og sådan noget. Præcis. Så er det jo meget godt, du bor der, hvor du bor. Altså, der er ikke så høj husleje, sikkert. Nej, det er der ikke. Det er der ikke. Men så er det alligevel lidt dyrt, fordi vi har valgt at få får og har sådan rimelig stort hus. Altså, det er jo dyrt at vedligeholde en gård, ikke? Det er rigtig dyrt. Så der er alligevel, selvom det er en meget billigere husleje, så synes jeg, vi bruger mange penge på sådan noget. Jeg bliver rigtig glad, når du siger får. Ja. Fordi jeg har mine forældre, som sagt, fra Montenegro, og min morfar, da han levede, han havde sådan noget 35 får eller sådan noget. Ja. Og der var jeg så heldig, at jeg nogle gange kunne komme op i bjergene, hvor de havde sådan et lille sommerhus-agtigt. Og så har jeg faktisk rendt rundt med en sådan hund, hvad hedder det, når det er en sådan en, der skal passe på får. En forhund? Forhund. Med 35 får, bare mig alene op i bjergene. Ikke nogen mennesker. Ej, hvor lyder det fedt. Bare med sådan en hund der. Og 30-35 år. Altså, det er stadig noget af det, jeg allerbedst kan huske fra min ungdom. Ja. Så jeg bliver bare så glad, og duften af får, ja. Den gør mig rigtig glad. Hest og får, det er sådan en, wow, så får man det rigtig godt. Ja, altså jeg får angst af heste, men gør du det? Men får, de er også altså, lidt utilregnelige. Det er de, og de er store, og de er sådan vilde. Altså, det er sådan, ja. Hesten, det er jo en healer. Den er jo så vild, hesten, og man føler, at hvis den kigger på en, så kan den se hele ens sjæl, ikke? Mm. Og jeg synes, de er lidt uhyggelige. Synes du det? Ja. Jeg synes, katte meget er meget uhyggelige. Jamen, katte, de er jo sådan, de er aliens. Er de det? Ja. Jeg synes bare, at de er alt for utilregnelige, altså sådan der, og de er for rigtig hurtige. Til gengæld er jeg ikke bange for hunden på nogen måde, lige må være stor den er, og det er underligt at høre for sådan en rigtig chakal som mig. Altså, katten er jeg bange for, men hunden er jeg ikke bange for. Ikke? Men det, der er interessant at høre, jeg kan også høre, at du snakker meget om sådan nogle dybe ting. Mm. Hvordan kan det være? Altså, det kan man da også mærke i dine programmer, men også bare, når man læser om dig i interviews. Måske fordi jeg er et dybt menneske, jeg ved det ikke. Altså, jeg er jo optaget af det dybe, det har altid været. Fra jeg var helt lille. Jeg var også nørden, der sad inde på biblioteket og læste i alle frikvarteren. Jeg var også ude at spille basket. Men der var perioder, hvor de lavede ting, der var for vilde til mig. Og jeg tror, hvis man ikke har... Altså, jeg er ikke et særligt fysisk menneske.
så bliver man også bare hurtigt sådan en tænker, ikke? Mm-hmm. Hvis man er dårlig. Også fordi jeg var dårlig til fysiske ting. Jeg var dårlig til idræt. Det var slet ikke min ting. Og sådan noget sneboldskamp, ikke? Som man jo laver i alle frikvarterer ude på landet. Åh, jeg kunne bare ikke lide det. Du stak bare af. Ja, men jeg skulle ikke ud for døren, når der var sne. Fordi det var jo lige meget, hvor man gik, så fik man en vasker, ikke? Er du blevet mobbet i skolen? Nej, det er jeg ikke. Det vil jeg ikke sige. Mobbet, det er sådan en meget voldsom ting. Men jeg har været udsat for sådan mentale overgreb på en eller anden måde, som har sat sig meget dybt i mig. Jeg husker sådan en særlig episode, som jeg også bruger, når jeg er ude at undervise for de mindre klasser, ikke? Hvor jeg kører på løbehjul. Det er fritidshjemmet, ikke? Jeg kører på løbehjul. Det sommer. Og der er ikke flere mooncars. Kan du huske dem? Mooncars, ja. Vi er jo samme alder, så for de fleste ting. Jeg er heller ikke inden for byen. Nej. Sådan stor København lidt ude. Ja. Så jeg fortæller, Mooncars, de er meget... Dem kan du huske. Ja, de var rigtig hårde at køre i. Ja, men det er også fedt, at man kunne køre hurtigt, man kunne lave sådan nogle ret fede sådan bremsetricks, hvor man glider ud i røven og sådan. Ej, det, der var ikke flere af dem. Og bremsespor, ligesom, bare ikke dem i underbukserne, men... Nej, ikke dem. Ej, men altså, så kører jeg derude på det løbehjul, fordi der er tre af mine venner, som har det fedt. Fire af mine venner, faktisk, der har det fedt med hinanden. Og jeg må ikke være med i deres leg. Og jeg har spurgt sådan tre gange i livet den dag, rigtig irriterende, sådan en lille hund. Elsk mig, leg med mig, kom nu. Nej, det vil de ikke. Jeg må ikke være med, og det accepterede jeg bare. Og så på et tidspunkt, så begyndte de, jeg tror, de begyndte at kede sig, fordi så begyndte de at sige sådan, Anna, og så kiggede jeg derhen og tænkte, yes, nu må jeg gerne være med, og så rækte de fuckfinger til mig. Og det er faktisk ikke det, der ligesom var det værste. Det værste var, at der blev jeg så ked af det, at jeg gik ind og hentede en voksen. Og sagde, de driller mig, og jeg bliver rigtig ked af det. Og så kom, vil du ikke godt sige noget til dem, sagde jeg. Det er sådan noget, børn siger, ikke? Vil du ikke godt sige noget? Og så går den her voksne, og det var nok en vikar, ud. Og så kigger hun på de der børn, og så siger hun, som driller mig, så siger hun, noget. Nej. Og så går hun igen. Og der mistede jeg totalt tillid til pædagoger der. Altså sådan, okay, man kan heller ikke stole på de voksne. Super. Så det er ikke så meget selve den der situation med, at der blev rakt fuck af mig, eller at de drillede mig. Det var det, det var det der svigt fra den voksne, der i virkeligheden har siddet sindssygt godt fast i mig. Når du oplever sådan en situation, og når, nu kan du, jeg kan jo høre på dig, at det er en af dem, som du husker allerbedst, ikke? Mm. Når du så instruerer film og laver de ting, du laver også, når bruger du nogle af de ting som inspiration? Rigtig meget. Rigtig meget. Altså, jeg bruger meget tid på at opdage sådan følelsesmønstre og relationsmønstre. Og jeg bruger tid på at tale om det med andre mennesker for at finde ud af, om de mønstre, jeg oplever i mig selv og i sådan sammen med andre, i relation til andre mennesker, om der er andre derude, der kan genkende det, om de har lignende oplevelser. Og når jeg skal, når vi går i præproduktion, inden vi skal på optagelser, gennemgår manuskripterne, når de ligesom er færdige, og jeg skal forberede spillerne, så prøver jeg meget mere tid på at tale med spillerne, både om teksten, men også om, hvor teksten kommer fra i mig, og hvad der gør, jeg har skrevet den, og så videre. Og jeg bruger overhovedet ikke tid på at lave arrangement, eller sådan, vi laver heller ikke sådan prøver, nu skal I spille det, så jeg kan se, om I kan. Men jeg bruger tid på at sætte dem ind i hvert et ord, og få dem til at forstå, hvorfor deres karakter siger, som de gør, og hvorfor alle i scenen reagerer, som de gør, hvor det kommer fra i dem. Sådan så, når vi så står derude og skal lave et arrangement ret hurtigt, fordi det er low budget, doggystyle er lavet på, så ved de, så kan de teksten, og så spiller de godt. Altså, der er en, jeg sad og så afsnit 2, og så siger han, jeg tror det er afsnit 2, ham han siger til en, sådan, en pige, siger, jeg er sygt god til at lave mad. Og så siger han så, hvorfor bliver du ikke kok? Mm. Og så siger hun så, hvad mener du, synes jeg er dårlig til skuespil eller et eller andet? Mm. Og så siger han bare et eller andet, jeg synes du lækker eller et eller andet. Og, sådan, og så der dør jeg over grin, fordi han er bare sådan en rigtig douchebag. Mm. Og jeg kan jo bare, jeg flækker jo over grin, fordi jeg kan se mig selv i noget af det der, han gør. og jeg dør, altså de snakker om, jeg dør seriøse grin, og jeg er ret glad og sådan noget som menneske, men der skal sådan alligevel lidt til for at få mig til at dø af grin, ikke? Mm.
Da jeg var yngre, var det anderledes. Men her, da jeg blev ældre, er det sådan lidt. Og der dør jeg jo bare grin, for det er så relaterbart til mig. Fordi han er så pisse ligeglad med, hvad hun siger. Han er bare sådan, han tænker slet ikke på de der ting. Han er bare sådan, og det var bare sådan, fuck, var det godt ramt følelsesmæssigt og personlighedsmæssigt med ham her. Og det er det, du også lige snakker om, med at du går meget op i det. Og det kunne jeg virkelig godt mærke. Ja. Især lige det, den situation der. Ja, selv så nogle karakterer, som altså, hvis man lige sådan overfladisk skulle analysere det, er dumme eller onde, ligesom modstanderen i scenen, ikke? Selv dem, altså bruger jeg meget tid på så at finde ud af, hvor det så kommer fra, fordi det er jo ikke noget ondt sted. Han er bare ligesom i hans univers, og det han har brug, han er god til at sige, hvad han vil have, og han er god til at sige, hvad han ikke vil have. Og det er jo i virkeligheden hovedkarakterens problem, at hun ikke kan finde ud af at sige højt, hvad hun vil og ikke vil. Måske fordi hun slet ikke ved det. Mm. Og det kan også være, at han er blevet brændt af rigtig meget af kærlighed i gamle dage, siden han er blevet sådan. Ja. Sejt. Du snakker noget med at undervise de mindre klasser. Dem fangede jeg ikke lige helt. Jamen, jeg er meget ude at holde sådan nogle foredrag. Og det er altså alle aldre. Og alle typer klubber, klubber og skoler, som jeg holder foredrag i. Og det er ikke sådan indskolingen, det er udskolingen, men sådan 7. klasser. Helt ned til 7. 6. faktisk klasse. Altså er det noget, du selv gør? Altså laver foredrag? Jeg laver selv foredrag. Mm-hmm. Jeg har 2 forskellige, jeg laver. Jeg har sådan et, der hedder Alle kan blive til noget, som er sådan en rigtig dårlig ting. Men den virker, fordi folk forstår det. Mm. Og grunden til, at jeg kalder den noget så enkelt, det er, fordi jeg har fundet ud af i gamle dage, da jeg kaldte ting alt muligt, som var sådan lidt specielt, så fangede folk ikke. Altså, du scroller jo op og ned nu, og hvis du ikke rammer det efter 1 sekund, så er du done. Ja. Ligesom doggy star. Altså. Ja. Det er jo også et totalt catchy ord, som folk forstår. Så det vil jeg da gerne se, hvis du går under og scroller ind på DR's app. Mm. Sikkert også noget, I har tænkt meget over, hvad du skulle hedde. Overhovedet ikke, ved du hvad? Mener du, jeg har kæmpet for at få den til igennem. Nej. Jeg har kæmpet den vildeste kamp for at få den til igennem. Fortæl. Jamen, altså, der var mange årsager, ligesom fra DR3's side til, at de havde svært ved at gå med på den. For mig så er det jo en metafor for mange ting. Altså, der er et hundetema i hele fortællingen, og Astas problem er, at hun er en lille hund, altså der skal rejse sig og blive til et menneske og kigge på verden og have selvrespekt. Hun løber ligesom og efter likes og kærlighed de forkerte steder, ikke? Så der er dårlige værdier. Præcis, der er den metafor i det, og så er der hele det her hundetema fra søsterens side, Idas side. Og det er til stede meget i sådan i det filmiske univers, hunde som symbol, ikke? Så jeg synes jo, det var genialt. Men de synes, det var meget tabloidt, titlen. Og de var bange for, at der ville være mange, der trykkede og blev skuffet over, at det ikke var det, de måske troede. Og jeg var bare så uenig. Altså, jeg må bare sige, at jeg var uenig, og jeg kæmpede og kæmpede, og til sidst, fordi vi kunne ikke komme op med en bedre titel, så fik jeg lov til at beholde Doggy Style, og nu bakker de den selvfølgelig 100% op. Men der var også noget med, når man googler Doggy Style, så er det altså ikke serien, der kommer frem. Det er det efterhånden, men det var det jo ikke i starten. Det var jo rendyrket porno, der kom op, hvis man googlede den titel, ikke? Og det er stadig et problem. Og det er sjovt, at sige det der med googlet, fordi at jeg har selv lige lavet et program til DR, og der skulle vi også snakke om, hvad skal det hedde? Og så var de sådan, om det skal hedde Drux og Flams nye e-sportstjerner. Det er en kæmpe jinx, fordi de bliver ikke de nye e-sportstjerner. Jo, men det er jo det, man søger på. Jo, e-sportstjerner på Google. Det er jo et meget brugt Google-søgeord. Okay, men skal vi så kalde det, fordi at der er mange, der søger på Google? Altså, det er sådan lidt, det er den nederen måde at kalde det. Altså. Det er jo netop tabloid, ikke? Ja. Ja. Præcis. Så er det bare sådan, er det ikke irriterende, når det er dig, der står for det hele nærmest, at du ikke bare kan sige, men den skal hedde Doggy Style, så er der ikke nogen, der skal blande sig i det? Men de havde sådan oprigtigt talt meget svært ved at forstå, hvorfor den skulle hedde det.
de kunne ikke ligesom linke... Jamen altså, hvis du føler det, det er dig, der skriver, yeah. Det er dig, der bliver... Men der er det bare, når man laver noget for sådan en stor virksomhed, som det er, så er der så mange instanser, der har noget at skulle have sagt, og har alle mulige ting i klemme, og i sidste ende, så er det dem, der skal stå på mål for det, de sender ud, altså programcheferne og så videre. Ikke? Så der, lige med sådan noget, der har man ikke særlig meget at skulle have sagt som kreativ. Mm. Altså. Ja, det er lidt nederen. Ja, meget nederen. Men altså, jeg var jo helt lå på gulvet og skreg nærmest og græd. Og du fik din vilje. Jeg fik min vilje til sidst. Er du også stedig, som jeg er? Jeg er mega stedig. Det kommer vel langt ud. Du får lige sådan en fistbump der. Boom. Ja, men jeg er også meget, du ved, jeg er kompromilløs, men også åben. Jeg er ikke sådan en, der holder fast på mine meninger. Jeg kan nemt overtales til noget andet. Ja, hvis den bare er god, den anden mening, der kommer. Ja, jeg kan godt være sådan, ej, det er rigtigt, gud, ting, jeg har set forkert på det hele mit liv. Helt klart. Med al den gode snak, skal vi jo spille et nummer. Vi spiller mange numre i den her podcast. Mm. Det første nummer, jeg vil spille, det er fra Party Next Door, hvis du kender ham. Åh, oh, der må jeg nok lige... Er det rigtigt? Hvad er det? Det er en, der signede til Drake. Han har skrevet sang for Rihanna og alt muligt og sådan noget. Men jeg spiller en af hans ældste numre fra hans første mixtape, som hedder Relax With Me. Det er ikke særlig langt nummer, det er måske lidt under 3 minutter langt. Men jeg skulle finde et nummer, som gav mig en eller anden form for vibe, der passer lidt til din serie på en eller anden måde. Spændende. Så jeg vil spille Party Next Door med Relax With Me fra... Jeg tror, det er sådan en mixtape, der også hedder Party Next Door, faktisk. Og lige siden det, så er det kun gået ned og bakke musikalsk for ham. Ikke for hans karriere, for den er kæmpestor og sådan noget. Og så er han utrolig dårlig til at optræde. Nu har han været 2 gange i Danmark, og det er det dårligste koncert, jeg har været til. Så okay. Han er det, man kalder en studio artist, ja. Og ikke en live performer, ikke? Er du klar til at høre nummer? Totalt. Det er meget dejligt, at du ikke kender ham eller det. Ja. Så kan du fortælle mig efterfølgende, om jeg er helt brændt af med det nummer, jeg har valgt. Er vi klar? Ja. Vi kører. Anna Emma? Ja. Please sig, du kunne lide den. Det er meget dejligt. Dejligt? Du kunne ikke lide den? Det, jo, jeg kan godt lide det. Jeg vil ikke sætte det på derhjemme. Nej. Jeg skal ligesom introducere først sådan noget musik. Ja, det er overhovedet ikke min musiksmag. Nej. Og hvis jeg skal sådan forbinde det til noget, så skal det være i forbindelse med et soundtrack. Nu har jeg hørt rigtig meget soundtracket til American Honey, fordi jeg elsker den film, og jeg elsker soundtracket. Og der er faktisk den der vibe. Jeg tror også, der er Drake-nummer med, faktisk. Det er lidt sådan derhenad, ikke? Og så kan jeg godt, så synes jeg, det er fedt. Men det er ikke, jeg tænder ikke på det i radioen. Jo, det er fedt at køre bil til. Men jeg vil ikke sætte en plade på, jeg vil aldrig købe en LP med det. Det er sjovt, du siger det, fordi at lige præcis det her track er bare et, jeg har valgt fra den her EP. Og man skal høre EP'en fra start til slut. Fordi det er, det er et univers, og det er en lyd, og det er, som du siger, det her med at soundtrack. Mm. Og det er den her Party Next Door mixtape, som er meget sådan en classic ting, da han kom frem. Men der er bare mange af de her... hvor han siger sådan her, I ain't afraid to cross the line with you, I ain't afraid to do a line with you. Det er sådan nogle der ting, som er sådan lidt med stof og alle de her forskellige ting, og sex og sådan noget, som alligevel foregår en lille smule i din serie. Ikke? Ja. Så det er den vibe, jeg ligesom fik lidt af det her med ungdomlighed og sådan noget. Den er også alligevel nogle gode år gammel, så der var jeg lidt yngre. Ja, men hvis jeg var blevet introduceret for det i forbindelse med Doggy Style, altså der er sådan, jeg skriver det jo alt, skriver musikken ind på manusplan, så okay. Kunne den også godt have været endt der, hvis vi havde haft råd til det. Mm. Det har vi sjældent. Altså, hvad gør I egentlig med musikken og pengene og alt på den anden side af landen? Fordi I har alligevel masser af fed musik, som jeg blev overrasket over. Jeg blev nødt til at lige at fyre lidt Shazam på dem. Ja, altså i virkeligheden, så må man jo... så har, det er jo sådan en kodeaftale, så man må gerne bruge musik, og så får de for alle kodapenge, uden ligesom at købe det fri, hvis man er medlem af den aftale som kunstner. Ikke? Men Doggy Style er jo solgt til hele Norden. Så vi skal ligesom købe alt musikken fri i Skandinavien, når jeg putter numre ind. Og det er det, der er dyrt. Det er sindssygt dyrt at clear noget worldwide. Altså, det er mange millioner. Så derfor har vi faktisk heller ikke kunne sælge serien til resten af verden, selvom at resten af verden er meget interesseret på grund af musikken. På grund af musikken, ja. Det er sjovt, vi har brugt DJ Alligator, Blow My Whistle, Behage. Det var lige sådan der, måske 3 sekunder i vores e-sportsprogram, vi lige har lavet med DR. Og det var sådan, det var fint. Ja. Så sagde de, men... Bare på grund af det, så tror jeg ikke, at hvis de vil have det i Sverige,
at så bliver det dyrt. Ja, det er det. Det er ret interessant. Podcasten hedder jo Rejsen. Ja. Og den foregår på den her måde med, at vi starter et sted med dig, og så lige pludselig så ender vi et andet sted. Når du står ude på set, og er helt stresset og perfektionistisk, og helt sådan, wow, du har en vision, og den skal bare i kassen, den her. Husker du så at nyde det, når du er derude? Ja, det gør jeg. Er du sikker på det? Jeg er aldrig stresset på set. Altså, jeg laver rigtig mange sådan energiøvelser med mit hold, inden vi går i gang. Og det er vigtigt for mig at have et roligt set, hvor der aldrig er stress. Folk må ikke blive korte for hovedet. Vi råber ikke af hinanden. Så hvis noget tager lidt længere tid, så må jeg lynhurtigt ind i mit hoved beregne, hvorhen jeg så skal skære. Hvorfra på den dagsplan skal jeg så tage noget tid ud? Hvad er det for en scene, vi ikke når? Eller hvad er det for nogle indstillinger, vi ikke når? Det må aldrig blive stresset, fordi det er virkelig svært for en skuespiller at præstere under pres. Så det kommer der ikke noget godt ud af. Mere? Ja. Det er spændende. Ja. Jamen, men jeg laver jo selv nogle gange shoots og reklame ting for store virksomheder og tv-stationer og sådan noget. Og der er fuld stress og energi og flyvende og alt muligt. Men det sjove er, så når de beder mig om at lave et eller andet, hvor jeg skal være mig selv, men skrue lidt op for alt muligt, så kan jeg godt blive pisse irriteret, hvis det bliver gjort på sådan en måde, hvor jeg, det er bare, det er nu, og du skal bare være klar nu og tænde kameraet nu. Og det er sådan lidt, nej. Fordi altså, tror jeg, det er nemt bare at være foran et kamera. Altså, man skal virkelig... Og når man har været på shoot en hel dag, så har man sociale tømmermænd i sådan der 2-3 dage, hvor man bare ikke gider nogen eller noget som helst. Der plejer jeg bare for eksempel at arbejde hjemmefra. Så jeg forstår fuldt ud, hvad du siger. Og jeg bliver faktisk meget inspireret af det, når du fortæller mig om, hvordan I gør. For kan du ikke lige fortælle mig om de der snirrende energiøvelser der, som du snakker om? Jo, men jeg vil sige, at jeg kaster jo også mit hold efter, at det er nogen, der forstår, at, at være rolige mennesker, og som er gode og kærlige mennesker, der kan tale pænt. Det er ikke altid den, der er bedst i sin funktion. Jeg kaster rigtig meget på karakter, altså mennesker. Fordi vi skal kunne arbejde kreativt sammen i et fællesskab, og det er en holdindsats, og selv runneren er fucking vigtig i det her setup. Så, især runnerens humør. Ja, men alles humør. Altså det er vigtigt for mig at være omgivet af kærlighed, og det er også meget sådan, de øvelser der, det er jo sådan noget med for det første jordforbindelsesøvelser. Ofte om mandagen, når vi kommer tilbage fra København og skulle starte, så står vi derude i ingenting oppe i Odshavet, og så er det som om, så skal folk lige ryste København af sig, og så laver vi sådan en jordforbindelsesøvelse, ikke? Hvor vi lige connecter med naturen. Og det kan også være sådan noget åndedrætsøvelser, fordi det har også nogle gange, når vi vender tilbage fra frokost, hvis vi lige har været igennem nogle lidt tough optagelser, ikke? Så er det også noget med lige at vende tilbage til åndedrættet og altså sådan energiflow i kroppen. Men det er meget, jeg arbejder meget med lys. Jeg er det, man kalder en lysarbejder. Jeg arbejder for og med lyset hele tiden. Og det er sådan noget, det er meget spirituelt i virkeligheden. Det er sådan, jeg har en uddannelse som rækkehealer, og det bruger jeg rigtig aktivt, især på set. Det gør jeg også, når jeg skriver, men så det er noget andet, så det er mere sådan kanalisere. Men på set er det noget med, altså så guider jeg ligesom alle til at trække lyset ned fra himlen, ned igennem sig, ned i jorden, og også den anden vej, så man ligesom forbinder sig både opad og nedad og med hinanden, så man ligesom bliver en enhed på en måde, så vi et hold, der den dag skal udføre et stykke kreativt arbejde sammen. En sammenspænding, det er virkelig det, der er hele ideen med sådan noget her lysarbejde, det er, at man laver en sammensmeltning mellem naturen og mennesket, eller hvad det nu er, man arbejder med, ikke? Ja, men altså, jeg blev lige slået lidt ud, fordi jeg synes, det var meget inspirerende. Ja.
Ja, jeg kan godt lide sådan nogle dybe ting. Mm. Jeg får altid skæld ud for, når jeg prøver at forklare alle mulige dybe ting til folk. Ja. Det er sådan, hold nu kæft, mand. Det var, altså, det er bare rart at høre nogen, som også tænker sådan her helt, helt abstrakt og skørt. Og den der med lys har jeg ikke hørt før, så jeg var bare sådan... jeg var bare inde i, jeg var sådan, kan du ikke fortælle lidt mere om det? Men det er jo også, det, altså det er jo meget spacey, for meget af det kan vi ikke se. Altså det er ikke noget, vi kan måle og veje eller se. Jeg kan mærke sådan noget, jeg kan mærke energi rigtig meget hele tiden. Nogle gange kan en jordforbundsøvelse faktisk også bare være stor stampe i jorden i takt, så hele holdet står i en rundkreds i takt og stamper i jorden for ligesom at forbinde sig fysisk. Og det er jo sådan noget, det er jo karate, karate-teknik i virkeligheden, ikke? Hvor man lige kommer ned i fødderne og mærker dem. Så det er meget en blanding af sådan fysiske øvelser og sådan noget mere åndeligt, ikke? Wow. Wow. Hvad hedder det? Du har også taget track med. Ja. Som også er åndeligt og farligt og alt muligt på samme tid. Det er Nurse, som har lavet et track, der hedder Eternal Lovers. Ja. Og det er, hvad var det, vi snakkede om det her med, at, eller det var det, jeg sagde, at jeg har aldrig nogensinde set en artist på Spotify, der har så lidt streams. Og jeg ved godt, det er nyt, men jeg har aldrig set en, der har så lidt streams. Kan du lige fortælle lidt om, hvor du har fundet det henne, og ja, hvordan det var ledes? Jamen, altså, artisten Nøs er jo... Hun har lavet ret meget musik, også sammen med nogle andre. Og lige nu kan jeg overhovedet ikke... Jo, de havde noget med Time Masters, spillede hun med før. Og der havde jeg et nummer med, der hedder Rekindling Love, i sæson 1 af Doggy Style, som jeg også bare forelskede mig virkelig meget i. Og da jeg så, at hun udgav ny musik under et nyt navn, så var jeg nødt til at tjekke det ud. Og så har jeg bare forelsket mig helt vildt meget i det der nummer. Josefine spillede jo sammen med Mø før i tiden i det der band, der hed Mor, som jeg kan huske fra Ungeren, og jeg var fan. Og hun har også lavet musik lige siden der. Nu synes jeg virkelig, hun har fundet et sted, som er helt vildt spændende, og jeg glæder mig helt til at høre det her nummer igen, så jeg har også hørt det 62 gange, tror jeg. 62? Ja. Jeg har også et nummer med i dag, som ikke har noget med rap eller R&B at gøre, som jeg har hørt 350.000 gange i den her weekend på min telefon. Sådan. Så er vi klar til at fyre op for den? Ja, det er vi. Det er Nurse med Eternal Lovers på albumet, som ingen har hørt endnu, der hedder Revelations of a Girl. Skal vi fyre den? Ja, tak. Det skør det af mig. Det var godt. Ja. Det var rigtig, rigtig godt. Jeg kunne rigtig godt lide trommerne. Jeg kunne godt lide den mixing, der har været, som vi lige snakker om. Lyd er vigtigt, og hvordan det blev mixet. Og det bruger du også selv meget tid på. Jamen, det er mit yndlingstidspunkt i efterarbejdet, når vi når til mix. Altså, det er så dejligt nørdet, at man kan sidde der og finde ud af, hvor højt dialogen lige skal være i forhold til fuglen og musikken. Altså, det er jo også forskelligt, hvor højt man lige skal ligge track i forhold til, hvad det er for en følelse, vi skal have ud af det, og hvor højt den må være, hvis det er under dialog og så videre. Jeg synes, det er vildt skønt. Også bare sådan noget, når man mixer fodtrin ind og sådan noget. Det er dejligt, du går op i sådan nogle ting. Jamen, jeg synes, det er så lækkert. Vi har fået lidt skælup nogle gange, fordi vi har lavet et fodboldprogram, og så på et tidspunkt snakker de om meget dybe ting, altså sådan virkelig dybe ting, ikke? Og så er jeg sådan, kan vi ikke smide sådan lidt jazz ind? Men, og så siger han, ja, okay, smider den ind. Og sådan, bro, det er alt for højt. Så kan du ikke skrue bare sådan 4%? 4% er der sgu ikke nogen, der hører. Så sådan, altså, det betyder sygt meget. Ja, det gør det. Om det er 4 eller 3 eller hvad det er, det er sådan, altså, man skal jo føle det. Ja. Man skal ikke høre det kun, man skal Præcis. Også føle det. Men det, noget af det, jeg glæder mig meget, så det er at lave noget til biografen, fordi så mixer man jo på en helt anden måde. Man kan virkelig nogle ting i biografen, som man jo overhovedet ikke kan, når folk sidder og ser på deres computer. Og det der, de elsker at reklamere med, var Dolby Digital 5.1 et eller andet sound, og så flækker de den lige i biografen, for, inden man skal se en film, hvor man får chok fra alle sider og sådan noget. Er det den movie, du snakker om? Sådan? Ej, det er måske ikke lige på det niveau. Nå, okay. Men, man kan mere, ikke? Det kan man i hvert fald. Jeg synes, vi ikke har snakket nok om spiritualitet. Mm. Nogen vil mene derude, der lytter med, men det synes jeg ikke. Du takker englene i rulleteksterne til Doggystar.
Det er rigtigt. Wow. Ja, men altså, det er der flere årsager til. For det første, så er jeg jo bare meget optaget af åndelige væsener. Og taler med dem. Nu bliver det taler du med crazy, dem? Crazy her. Ja, jeg taler med væsener. Jeg taler også med nisser. Okay. Jeg taler med alt muligt. Jeg taler også med Gud. Altså, jeg er jo virkelig et meget troende menneske. Protestant? Ikke konstant. Protestant? Nej, slet ikke. Jeg har ikke nogen religion. Men du er troende? Jeg er troende. Jeg tror på Gud. Jeg har ikke en religion. Jeg dyrker ikke et ritual. Det er jeg ikke interesseret i. Men jeg har, der findes en Gud i min verden, som er en kilde, der går i en kilde af lys, kærligt lys, der går igennem alting. Hvad kalder man det, du er? Fordi det ved jeg. Du er jo ikke ateist. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg, altså, behøver man sådan at... Jeg tror på det hele. Mm. Jeg tror på alle religioner. Jeg tror, det er en god idé at tale de fede ting, som man passer til ens værdier og normer fra alle religioner. Altså, jeg er selv græsk ortodox kristen, ikke? Mm. Fordi det er mine forældre. Mm. Og jeg vil sige, at jeg tror da også på Gud, og jeg tror da også på rigtig mange ting, men jeg er jo ikke 100% praktiserende og gør alle de ting, man skulle gøre og sådan noget, men jeg synes stadig, det er spændende. Jeg føler, at religion er noget, der tilhører forskellige tider på en eller anden måde, og jeg synes ikke, at der er en religion, som hører til den her tid, vi har lige nu. Tværtimod føler jeg, at hvis man tror på noget i det samfund, vi har bygget op her i Danmark, så er man idiot, og der er sådan en tendens til at tage ned til mennesker, som tror på mere end matematikken. Og det er nærmest, altså, det er jo nærmest mere normalt at æde sin egen lort, end at tro på Gud, føler jeg. Og det var det, jeg lige skulle til at sige. Du har udtalt, Danmark er jo så røvkedeligt, hvad sådan noget angår. Det er jo mere normalt at spise lort, end at tro på Gud. Præcis. Og det mener jeg stadig. Altså, det er også derfor, det er noget, jeg holder meget igen med, ligesom at flage med, eller hvad man siger. Det her, jeg går rundt med... Med, altså min tro, ikke? Og min englesnak. Ja, men religion burde jo også være noget for sig selv, jo. Jeg havde også, når folk skal prædike om alle mulige ting til en og sådan noget der. Altså, hvem er du til at bestemme, eller om jeg gør noget rigtigt eller forkert eller andet? For mig, der handler det om, at der er en, der nok skal se ens gode sider og ens dårlige sider, og så må man se, om man kan blive tilgivet for det. Og inderst inden ved man jo også godt selv, hvem man er for det meste, ikke? Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg det her med, at der er nogen, der skal dømme en for noget, men når du godt inderst inden selv ved, at dine intentioner ikke er dårlige, men at du måske har kommet til at gøre eller noget, der er fucked, men dine intentioner har måske ikke været dårlige. Mm. Men der er også bare enormt meget had forbundet med religion, og der er meget misbrug og undertrykkelse forbundet med mange religioner. Det er også derfor, jeg tager egentlig afstand til religion, dyrkelse, altså personligt. Jeg respekterer alle andre, der gør det selvfølgelig. Men det kan jeg ikke sådan... Altså der i den kristne tro, som jeg er vokset op i, altså min far er anarkist og ateist, så jeg er ikke vokset op med det. Men jeg er konfirmeret, og jeg er døbt. Og det er jo mange års kvindeundertrykkelse, der ligger i den religion. Der er jo alle mulige, sket alle mulige fucked up ting i forbindelse med mange forskellige religioner. Altså kæmpe magtmisbrug, ikke? Og det er derfor, jeg egentlig sådan tager afstand til religion, men jeg tager ikke afstand til Gud. Og jeg mener, at alle religioner, de i virkeligheden henviser til den samme Gud, den samme kildeenergi, som er kærligheden og lyset. Hmm. Hvorfor spiller det så stor en rolle for dig, alt det her spirituelle? Det dumpede ind i mit liv på et tidspunkt, hvor jeg var holdt op med at tro på noget som helst. Og så opdagede jeg... Jeg sad til en nytårsaften sammen med en veninde, og vi havde ligesom sådan noget... Vi var taget ud på landet på Sydfyn et eller andet sted, og skulle kigge på vandet og holde nytår, og skulle ikke rigtig drikke alkohol, fordi vi var trætte af det. Og så taler vi sådan om livet og alt muligt, du ved, rigtig dybe snakke. Og så på et tidspunkt, så fortæller hende der min veninde, som jeg har gået på gymnasiet med, men som jeg ikke var sådan venner med dengang, men som har jeg fundet sammen med senere.
For begynder at snakke om ærkeengle og sådan noget med, at alle mennesker er født ligesom med en skytsengel og så videre. Og så var jeg sådan, så jeg sad sådan og skrev samtidig, jeg skrev nogle noter ned og skrev nogle ting ned i et stykke papir, så skrev jeg, hvis jeg har en skytsengel, vil du så vise mig for dig, vil du så vise dig for mig nu, eller prøv at give dig til kende. Og så bankede det på døren, og så gik vi ud og åbnede, og så var der ikke nogen derude. Og så lukkede vi døren igen, og så siger jeg hende, Anna der, min veninde, nå, men så var der nok nogen, der ville ind. Og så var jeg bare sådan, men jeg har lige skrevet det her. Og så var hun sådan, jamen, så er det jo helt sikkert din skytsengel, der kom der. Og så for den dag af. Og så begyndte jeg jo at synes, det var virkelig spændende. Altså, jeg er optaget af mystik. Jeg har været optaget af mystik, siden jeg var helt lille, ikke? Altså, jeg havde også sådan nogle troldkugler ude i min heksehule, og var sindssygt meget. Altså, jeg gik meget op i hekseri, og lavede heksedrikke, og plukkede de giftige urter og sådan noget. Så det har altid været til stede i mit liv, som, altså, mystikken har været spændende. Og jeg takker englene i rulleteksterne, fordi de har virkelig hjulpet os. Altså, at vi har kunne komme igennem med den tid og de penge og lavet noget af så høj kvalitet, det er fuldstændig sindssygt. Men englene kan også hjælpe med mange sjove ting. De kan også hjælpe med at holde en parkeringsplads. Kan eller, de det? Ja, ja. Det, altså, når jeg kører ind til byen og skal have en parkeringsplads, så er jeg altid, tak engle, fordi I har holdt en parkeringsplads til mig. Og jeg har seriøst aldrig problemer med at finde en parkering. Så jeg tror bare, ja, selvfølgelig hjælper de mig med det. Det har også været sådan noget, vi har skulle skyde en scene, og så har vi en location, der er lidt for meget ud til en stor vej, hvor der på et tidspunkt i myldretiden kører så mange biler, at det går i lyden, så man kan ikke ligesom lave dialog. Og der har jeg måttet sådan sige, okay, klar til optagelse, så sådan, godt, kære engle, tak fordi I lige sender afspærringen op, sørg for, at bilerne ikke kommer de næste 3 minutter. Sådan har vi brugt det meget, og det er jo blevet sådan en ting på set, at vi sådan, hver gang vi havde udfordringer, så bad vi om guddommelig hjælp, ikke? Fra. Og det har hjulpet. Ja. Men kan det også hjælpe mod overnaturlige ting på sættet, som sker, fordi du mener, at det har været hjemsøgt og alt sådan noget? Det har du ikke kun hjælpe. Der har du blevet nødt til at få en klavoyant ud, har jeg hørt rygter om. Du har simpelthen hørt de rygter, ja. Vi optog på et tidspunkt i et sommerhus, som var super hjemsøgt. Det er du 100% sikker på? Det var de mest sindssyge ting, vi oplevede. Altså sådan noget, vi havde sko, der gik i stykker. Der har ikke været problemer med nogen kostymer. Da vi kommer derud, er der flere par sko, der begynder at gå i stykker. Puder, der flytter sig. Rekvisitter, der flytter sig af sig selv, mens rekvisitøren er alene i sommerhuset. Og vandhaner, der tænder, når man er alene ude på toilettet. Tænder vandet og lige sådan. Og der var rigtig mange på det sæt, som ikke troede en skid på det der. Men som endte med at være sådan, jeg har lige oplevet. Og da vi havde været der i 2 dage, var jeg bare sådan, og vi havde også tekniske problemer. Der var sindssygt mange ting omkring det der kamera, der drillede os. Og jeg kunne bare ikke overskue at skulle sådan være i problemer, fordi vi var et sted, hvor der var en ånd, som sådan drillede os, eller ikke synes vi skulle være der. Jeg vidste ikke, hvad det var. Og der ringede jeg til en, der kunne hjælpe med at ligesom rense. Og hvad sagde hun? Eller han? Jamen, det er jo sådan, det synes jeg er fortroligt. Er det det? Men ja. Sagde hun, at hun godt kunne mærke, der var, jamen, det er det, jeg mener. Det er mere det. Hun gik ind og hjalp vedkommende videre, og han var egentlig ikke sådan sur over, vi var der. Der var bare nogen rum, vi ikke skulle være i. Og der var enormt, sådan, der var lavet meget sorg i huset. Det er et sted, hvor der har været en stor familietragedie. Så der var ligesom, der var noget dårlig energi i huset, som aldrig er blevet renset ud. Og det gik hun ind, ligesom at renset, sådan, så vi kunne være der i fred og ro. Og efter det, så havde vi heller ikke de der problemer. Så kom vi også til at smadre en stor granitplade i et bord. Og det første, hun siger, da vi så taler om det der sted, det er, ej, jeg får sådan nogle billeder af en stor sort bordplade, noget skinnende, noget, der er blevet pusset og plejet og har stået et sted, som var vigtigt og sådan noget. Og så er jeg bare sådan, ej, vi smadrede faktisk en granitplade til sådan et bord, og vi havde jo så dårlig samvittighed, og det første, vi gjorde, var for noget, hvor kan vi få lavet en ny plade til det der bord? Så, det var åbenbart ikke så godt. Og de der 4 kvinder, der var om at flytte det bord, hvor det smadrede,
de lå jo syge hele den weekend, efter de havde smadret det. Så det var også spooky. Au. Ja. Jeg tror også, hun er på sådan nogle ting. Altså, jeg ved selv, at... Kan jeg sige det her? Okay, hurtigt. Min mor boede et sted før, og der var sådan... Der var det meget haunted på en eller anden måde af nogle negative ting. Og nu bor hun et andet sted, og hun er glad 24-7 hver dag hele tiden. Altså sådan virkelig. Ja. Altså sådan virkelig. Ja. Og det er bare, som du siger, det handler meget om energier. Det er energi. Og det gør det bare. Alt er jo energi. Det er det, vi skal indse. Alt er energi i forskellige former. Og energi kan lære sig i smykker, i sko, altså i huse. Det lærer sig jo i vores materialer, ikke? Materialer består også af energi i en anden form. Mm. Arbejder du så også ud fra din mavefornemmelse mest? Helt sygt meget. Mm. Altså, alt består af intuition for mig. Jeg har sådan en foredragsslide, vi er optrådt med til KBH Transform, hvis du kender det. Det er sådan en konference for video-ting. Nej, det kender jeg ikke. Og så vi er 1 ud af 14, der er blevet udvalgt til at holde foredrag om vores fodboldprogram, og så har vi sådan en slide, der hedder Fuck data, tal, stol på din mavefornemmelse. Og den røg jo op på sådan der Twitter og LinkedIn, alle mulige steder, fordi at folk i tv-branchen og videobranchen bare var sådan, wow, fucking fed slide, den var så real og ægte, ikke? Dejligt. Bare sådan, stol på din mavefornemmelse, alle de her tal og fakta, data, det er ligegyldigt jo, altså sådan, nogle gange er det jo. Bare sådan, hvis du føler noget, så er det det, man skal gå med, hvis din smag er god, ikke? Altså. Ja. Så det bruger du meget? Ja, det bruger jeg rigtig meget. Får du problemer med det nogle gange, hvor du bare sådan, hvor du ikke rigtig kan forklare, hvorfor, men det er bare, det her, vi snakker om, det skal hedde doggy style. Jeg vil gerne have det her, fordi det er sådan, jeg føler, men så vil folk hele tiden, de vil hele tiden have et eller andet, hvor du skal forklare dem det. Og ja. Nogle gange kan du bare ikke forklare ting, fordi det er inde i dig selv. Mm. Altså, jeg synes, jeg er ret god til at forklare ting. Mm. Og i forhold til mit hold, er der aldrig problemer. Dem, jeg selv samler omkring mig selv, det er jo også nogle mennesker, som forstår, hvad intuition er, og som har 100% tillid til mig, og de valg, jeg træffer undervejs. Men når det er sådan noget i forhold til, for eksempel på DR, som er en meget stor instans, ikke, med mange forskellige lag af ledere og chefer, super mange mellemledere i den bygning, der kan det være sværere, fordi der kan jeg jo komme ind i nogle rum, hvor de ikke har nogen idé om, hvad det vil sige at skabe en historie og lave den til film. Altså, de har ikke nogen idé om, hvor krævende det er, og hvor mange tårer og stress og angstanfald og byller i røven, man skal hen over for at komme fra idé til færdig projekt. Der er så mange runder i det. Og der kan det nogle gange være svært ikke at have sådan fakta på bordet, eller forklare dem, når jeg siger, hvorfor at jeg kan mærke, at det skal være den her spiller i den her rolle frem for en anden og så videre. Der er jo selvfølgelig altid mange gode bud på en karakter, men der er sindssygt meget mavefornemmelse i det også. Mm. Det er rigtig svært at forklare sådan nogle ting. Og også hvorfor noget skal være en bestemt farve. Så hvorfor jeg vil kæmpe så meget for nogle lyserøde gardiner i stedet for sorte eller sådan noget. Det handler ikke kun om æstetik, det handler også om, at æstetikken påvirker alt muligt andet i os som mennesker og for seerne. Uden tvivl. Så er der jo rigtig meget fed musik i serien. Du har snakket lidt om behind the scenes, når mikrofonen ikke har været tændt, og du også instruerer musikalsk og sådan musik nogle gange, og kan du fortælle lidt om det? Det synes jeg er meget interessant. Altså, det er allerede på manusplan, der bruger jeg jo, altså for mig er replikker noder på en måde. Og jeg sidder sådan lidt, når jeg skriver, og
og synger det. Altså kigger på papiret, som om det var noder, og så finder ud af, hvad det er for en sang. Fordi musik er jo også dramaturgi, og jeg er ikke sådan super dramaturgi-fan. Jeg hader regler og sådan noget. At det, sådan noget, det er et håndværk. Det er noget, jeg kan bruge det, hvis jeg kan se, der er noget, der ikke fungerer, så kan jeg hente det over i værktøjsskuffen. Men jeg bruger det overhovedet ikke, mens jeg skriver. Så er jeg meget mere sådan, bygger scenerne op, som om det var et musikstykke, og sekvenserne op, som om det var et musikstykke. Og så, når vi så står på set, og de laver scenen, så er der jo rent. Det behøver jo ikke at være sådan timingmæssigt på plads, når man laver scenen, fordi så kan man klippe det til, ikke, senere. Men jeg kan rigtig godt lide at sidde i klip med noget, der allerede, altså hvor en indstilling i sig selv fungerer godt, så man kan vælge at blive længe i billederne. Der er også en scene i sæson 1, hvor at hele scenen er ret lang, men foregår i en indstilling, fordi de netop virkelig fandt musikaliteten og timingen med hinanden i den scene. Og så kan jeg finde på at stå sådan, nærmest sådan med fingrene at dirigere bag monitoren, fordi jeg ligesom skal mærke sådan, ups, og der er vendepunktet. Fordi sådan, jeg kan mærke, om de har den i kroppen på en eller anden måde. Og vi er jo alle sammen musikalske væsener. Og så er nogen mere nede i fødderne end i hænderne. Eller sådan. Det er jo også måden, vi bevæger os på som mennesker, når vi går på gaden. Synes jeg også siger meget om vores musiksmag. Jeg ved godt, det lyder virkelig skørt. Så du siger, hvis Brian kommer gående med rugbrød under armene, flyvende og sådan noget, så er han klar på at dakke, dakke. Ja, jamen nogle gange så føler jeg, at jeg kan se på folk, hvordan måde de bevæger sig på, hvad for noget musik de lytter til. Det er sygt nok. Nu ved du jo godt, hvad for det meste lytter til, vi har talt om det. Jeg vil gerne se, hvad du har sagt, jeg lytter til, når jeg kommer gå det til jer. Men det kan jo også veksle, fordi vi er jo heller ikke sådan typer mennesker. Jeg tror ikke på, at mennesker er typer på den måde. Det veksler jo også alt efter vores humør og vores mood. Ja, men jeg føler stadig godt, man kan proppe folk. De fleste mennesker føler godt, man kan proppe i nogle bokse, men selvfølgelig hver individ er for sig selv og har sin egen historie. Men jeg hader personligt selv, når jeg ikke kan putte folk i en boks. Du ved, hvad jeg mener. Ja. Jeg hader det, jeg bliver sådan utryg, fordi for det meste er jo en syg god menneskekender. Ja. Og så er jeg sådan lidt, jeg vil gerne have, at jeg kan putte folk i en boks, så jeg ved cirka, hvad det er, vi har med at gøre her, ikke? Men det er jo også det, jeg arbejder med, når jeg laver fiktion. Ja. Altså, det er vigtigt, at man på en eller anden måde får en fornemmelse, når man ser indpakningen, når man lige møder mennesket. Men bag ligesom papiret og sløjfen, så er der alt muligt, som ofte er modsætninger til det, vi først oplever. Alt muligt spændende. Så er der sådan en hel masse lag af menneskelighed inde bag ved ligesom typen. Eller. Og det synes jeg er spændende. Okay. Du er meget interessant at interviewe. Du har virkelig mange fede ting at sige. Og så har det er du også, dejligt at høre. Det har du virkelig, det synes jeg. Jeg synes, jeg bliver virkelig inspireret. Glem mig til at høre det igen, for nogle gange, når man laver interviews og podcast, så er man så meget inde i det, men alligevel ikke, fordi man altid er sådan lidt, hvad er det næste? Så jeg glæder mig rigtig meget til at høre det igen. Jeg hører alle mine podcasts igen, jeg har lavet, for at blive bedre. Og for at finde ud af, hvor var jeg god, hvor var jeg dårlig, hvad er interessant for lytteren, fordi at man er jo sin egen hårdeste kritiker, ikke? Ja. Og det er jo derfor, jeg tror, at hvis man er det, så kommer man ret langt. Og ikke bare gå ind i ting med sådan, om det skal bare overstås. Mm. Det har jeg mange mennesker. Jeg hader det ord, når folk siger, at vi skal have det overstået. Mm. Det er det værste, jeg ved. Det er sådan, at jamen, det er så dejligt at høre. Jeg er så træt af journalister, der ikke gør det ordentligt. Mm. Jeg har simpelthen været til så mange interviews med folk, der ikke engang har set serien og sådan noget, så nu er jeg bare begyndt at være super selektiv i, hvad jeg siger ja til. Tak for, at du sagde ja, så. Jamen, hvad fik dig egentlig overtalt? Hørte du det der banale interview, og så tænkte præcis, du, okay. Så tænkte jeg, det er godt. Ordentligt. Der er ligesom engagement og sådan oprigtig interesse. Mm. Så sagde jeg ja. Åh, du får lige sådan en her igen. Ja. Boom. Med det sagt, så bliver vi nødt til at spille et nummer, du har med. Vi bliver nødt til det, simpelthen. Vi bliver simpelthen nødt til det. Vi skal. Cashmere. Lampshade. Ja, tak. Lampeskyggen, er det? Det er et nummer, der betyder meget for dig. Det er fra The Good Life-albumet. Ja, tak. Hvorfor, man? Hvorfor, min ven? Jamen, jeg er bare
åndssvagt stor Kashmir-fan. Og det her nummer, det har bare altid været det nummer, jeg svarede, når nogen sagde, hvad er dit yndlingsnummer? Så er det bare Kashmir med Lamshade. Der er sådan meget sådan efterskolefølelse for mig omkring det, og efterskoletiden, den alders, altså når man er i det der 9. og 10. klasse, det er bare en tid, hvor ens følelser er helt fucked, ikke? Altså man er jo helt ud af skide i den alder. Hormonerne smadrer rundt, og man kan kun tænke på stimulanser i virkeligheden. Det er bare sådan noget sex og alkohol og venner, og okay, nu sidder jeg og siger noget, som mand siger, jeg er det rigtig strengt, for der er sikkert rigtig mange unge, der er slet ikke interesseret i alkohol, men jeg tror ikke på, at der er rigtig mange unge, der ikke tænker på sex. Ja. Og der er også men meget alkohol sådan, er også bare en ting i Danmark, altså sådan, ja, den er alt for vild, men jeg er sorry, jeg afprøvede det der. Hvem, men hvem er jeg, og sådan hele den der, hvad betyder jeg i verden, og betyder jeg overhovedet noget for nogen, og så videre, der bare så meget smadret på følelserne i den tid. Og det her nummer har nok lidt været sådan en dulmer for mig. Og så synes jeg bare opbygning, altså prøv lige at høre, hvordan det bygger sig op. Skal det er det? Og teksten, der er de fedeste altså citater, som jeg stadig ikke ved, hvad det betyder. Det er ligesom med Benals musik, ja. Man ved, hvad det betyder, men man ved ikke, hvad det betyder. Præcis. Nogle gange. Det er også vildt spændende tekstunivers. Laver du også det, når du laver altså deres sætninger, deres, hvad er det, det hedder i film? Det hedder ikke sætninger, det hedder Replikker. Nej, slet ikke på samme niveau. Altså, det er slet ikke på den måde, jeg arbejder med replikker. Fordi det skal komme fra en karakter og lyde, som om det kommer fra den karakter. Hvor sådan nogle her, det er mere, det er jo digt, altså det er jo sådan, det er jo poesi. Poesi, ja, præcis. Kashmir Lamshade fra Good Life-albumet. Jeg kan se, du bare klar til at høre, ja, så klar. Sådan der. Lige på falderæbet, så bliver det rigtig sjovt at høre, at du har dit yndlingsnummer med. Jeg har kraftedeme også taget mit yndlingsnummer med. What? Og jeg glæder mig til at høre differencen, forskellen på dem. Så nu spiller vi det. Er du klar? Tak. Boom. Nu er jeg renset. Er du helt renset? Ja. Ligesom med Kleenex eller med Vanish? Det er Vanish, det her. Fuld hammer, ikke? Ja. Klar? Klar, fuldstændig. Jeg fik et chok, der lige pludselig begyndte at gå i fuld rock i den og sådan noget der. Jeg tænkte, hvad sker der? Men jeg kan godt se, hvad du mener, hvorfor det betyder så meget for dig, det her nummer. Fordi det er meget opbyggende og dramatologisk. Altså, det er sådan, der sker noget. Man kunne godt lave... Jeg tænker sikkert, at musikvideoen, hvis den har en musikvideo, det her nummer, det burde den have, jeg ved det ikke, er helt andet. Det kan jeg faktisk ikke huske. Ej, det må du. Men jeg har aldrig set musikvideoer sådan. Altså, det har ikke været en ting for mig. Så det ser du ikke musikvideoer? Nej, det er, jo, jeg har set Chandelier musikvideoen. Den er helt vild med. Ja, ja, måske skulle du gå hjem og se, om der er en video til din yndlingssang, tænker jeg. Ja, det må jeg heller. Shit, man. Nej, jeg kan godt lide at lytte til ny musik i nogle genre, jeg normalt ikke lytter til. Jeg ved godt, hvem Kashmir er, men det er jo ikke, fordi jeg sidder, nå, nu skal jeg høre Kashmir. Men jeg fik lidt guldgysninger. Det er godt. Du har god musiksmag. Tak. Skal vi lave noget sjovt, vi ikke har prøvet før? Mm-hmm. At spille et nummer efter et nummer? Ja. Bare for hyggens skyld. Ja. Jeg kan godt lide at break det lidt op, når jeg laver podcast. Nogle gange så har jeg lavet nogle rigtig underlige ting, hvor min redaktør siger, hvad laver du, Truse? Så jeg siger, kom nu bare, stol på mig. Jeg siger, okay, fint nok. Så skud til Saxil, som sørger for, at det hele spiller, sidder bagved. Er du klar til at høre mit yndlingsnummer? Jeg glæder mig. Det er mit yndlingsnummer nogensinde, som også er fra en tid, hvor at man er ung og flyvende og alt muligt. Det er en rapper, der hedder Fabulous. Han kender den 100% ikke. Han er fra New York. Det er ikke, fordi du burde kende ham. Jamen, jeg er totalt på det. Nej, han er ikke mainstream kendt. Okay. Og det er et nummer, der hedder Breathe. Og ved du, hvad wordplay og punchlines og sådan noget er i rap? Nej. Nej, men wordplay, hvor du leger med ordene og punchlines, er den sidste ting, du siger i sætningen og sådan noget. Så bare prøv at se, om du kunne lytte til nogle af de der vilde ting, der bliver sagt, og så samplet og få hjernedødt. Det ved du, hvad er. Samplet, der er blevet brugt. Det er en producer, der hedder Just Blaze, der har lavet det. Mm. Jeg var så heldig, at jeg har fået lov til at interviewe Fabulous. Det var en af de første interviews, jeg nogensinde lavede. Folk startede jo med at interviewe en eller anden random en,
som de ikke gider interview, og så bygger de så op til interview præcis dem, de har lyst til interview. Jeg lavede den omvendte. Jeg starter bare med at interviewe nogle af mine yndlingsrappere, og så ja, derfra er det jo kun gået en vej, jo. Så bare op af hvad alt muligt, ikke? Det forstår så jeg. Så der har været lidt privilegeret. Altså, jeg vil være så starstruck. Jeg havde et blåt øje fra en fodboldkamp, så jeg havde solbriller på. Og hvad tror du, han havde? Solbriller på. Selvfølgelig. Sådan. Ikke rapper. Så han har solbriller på, jeg har solbriller på. Og min partner Flam, han sidder der i midten med sit rigtig dyre babe-tøj, som han brugte rigtig mange penge på dengang. Og musikvideoen er også helt hjernedød. Han har sådan en Adidas Australia-trøje på, og du ved, det var viben. Men jeg glæder mig utrolig meget til, at du skal lytte til det. Og især også lytterne derude, fordi at i podcasten, Rejsen, bliver der jo spillet rigtig meget musik. Mm. Fordi det er den baggrund, jeg kommer fra, ikke? Ja, er du klar? Ja, der bliver skruet lidt op for tempoet nu, og stemningen i det her studie, vi sidder i, ikke? Jamen, det er nok meget godt. Kom med jer med mine følelser her. Spiller vi lige Druxitos yndlingsnummer, der hedder Breed med Fabulous, fra albumet Real Talk. Et album, jeg faktisk har fået signeret. Og et album, vi hørte rigtig meget i LaLandia. Fordi det var den eneste CD, vi havde med, da vi blev sendt ud af kommunens penge for at rende rundt i LaLandia med alle rødderne, for at vi skulle lære at opføre os ordentligt. Er det ikke sygt? Det er en pitch til en god film, det der. Ikke? Fyr op, man. Er du klar? Den starter sådan, brager bare, den starter. Vi fyrer den. Wow. Jeg får helt hype. Jeg er klar til det hele. Klar til alt. Jeg er ikke længere renset. Nej, tag dig sammen, mand. Ved du, du synes det? Nej, men det er på en god måde. Nå. Nu har jeg jo lyst til at gå ud i livet og have det fedt. Ikke? Ja. Det hele? Ja, altså jeg er jo ekstremt lidt street. Altså hvis der er noget, jeg virkelig ikke er, så er det street. Og det, jeg har svært ved faktisk at høre rap. Jeg har svært ved, og jeg skal høre det mange gange, før jeg forstår, hvad de siger. Mm. Der er også mange udtryk, jeg sjældent kender. Altså jeg skal sådan også slå lidt op og sådan noget, når jeg... Ja, det er klart. Men især i sådan et her track, fordi ja, der er virkelig meget alt muligt. Mm. Der er det er bare et af de bedste tekniske numre, jeg har hørt, og det er bare samplet og energien og... Hvis man virkelig, altså det er sådan rapnummer, jeg tror, at de måske burde smide i skolerne, hvor man skal analysere det, ligesom man gør med alle mulige andre numre. Mm. Fordi jeg tror bare, at man vil få nogle fede opgaver ud af det i skolen, kan du høre mig? Jeg vil virkelig gerne se den der film i LaLandia med det der nummer som soundtrack. Jeg pitcher en idé til dig, så kan du skrive manusen på rødderne, som tog i LaLandia for kommunens penge, og hvad hedder det, og hørte kun et album, for det var det eneste album, vi havde med, på med CD-spilleren. Det er de tider. Det er også de tider, hvor man sendte tracks til hinanden over MSN og sådan noget der. Yeah. Fordi at, og så blev tracks lige pludselig populære, ikke? Ja. Det var dengang, hvor radioen styrede det hele. Det gør det jo ikke rigtig mere. Mm. Det styrer stadig noget, men ikke... Nu er det folket, der har... Folkets stemme, der betyder noget, ikke? Det er ligesom med streaming, jo. Altså, det er folkets stemme, der betyder. Det er dejligt. Om der er noget, der er godt eller dårligt. Hvordan kom du egentlig på ideen til Doggystar? Altså, sådan, hvad vil du gerne opnå med serien? Altså, ideen til Doggystyle, det er jo en meget, meget lang forklaring, som jeg ikke tror, vi har tid til i dag, men... Der findes altid nogle gode korte versioner af sådan nogle svar. Ikke lige det her. Der er ikke nogen kort version, vil jeg sige. Okay. Men da jeg havde ideen og lavede researchen, der opdagede jeg, at jeg tror, vi er kommet til at skabe et samfund, hvor vi har lært vores børn, at det handler om at blive til noget, og ikke så meget at blive til nogen. Og det er ligesom sådan kort fortalt, ikke? Det, der er min intention med serien, at tale om det, og lade det være sådan bunden i det hele tæppet under fortællingen. Men det var meget sådan... Jeg opdagede, at der er mange, der taler om, at det handler om, sådan, hvad for en bil du har. Det fortæller rigtig meget om dig, og hvad for en lejlighed, og hvad for nogle møbler du har i den lejlighed, hvad for noget tøj du går med, hvordan din æstetik er, hvordan du udtrykker dig som menneske. Hvor jeg kom til at tænke på, jeg synes, at det var mere interessant, hvordan folk kører den bil, de så kører i, og hvordan de bærer det tøj, de går i. Og hvordan man er inde i den lejlighed eller det hus, man bor i, og ikke så meget hele tiden det der udenpå.
Og det synes jeg, det var ligesom det, jeg fandt i researchen, som var rigtig interessant, fordi det handlede ikke om, om du var fra udkanten eller byen, det var noget, alle ligesom var optaget af. Og så opdagede jeg, at der i, på landet hersker sådan en lidt dårlig selvtillid i virkeligheden, og en ikke særlig meget tillid til livet, og ikke særlig store forventninger til dårlig livet. Dårlig selvtillid eller dårlig selvværd? Selvtillid. Okay. Men inde i byen, så hersker der enormt stor selvtillid. Altså men næsten for stor selvtillid, men dårlig selvværd. Mm. Men også store forventninger til livet. Forventninger om at blive til noget, ikke? Hvor der er sådan lidt lav, der var lidt sådan generelt lavere forventninger ude i provinsen til det. Og også mindre tillid til politikere, og altså mindre tillid i det hele taget, ikke? Også til sig selv. Men der var faktisk stort selvværd ude i udkanten, oplevede vi. Altså der var sådan, der var en god bund af sådan faste relationer og en tryghed. Det betød meget for de unge i udkanten at være trygge og være i kontakt med naturen. Det er ikke alle unge, jeg taler om her, vel? Men det var bare sådan noget, der kendetegnede de interviews. Hvor der var mere vildskab i byen på en eller anden måde. Det var rigtig dejligt at vide en masse om bagtankerne for Doggy Style. Fordi at de fedeste mesterværker er jo altid med et vildt fedt budskab. Selvom det ikke er det, man måske tænker, når man ser det. Eller, men det håber man selvfølgelig, at folk kommer til at tænke. Mm. Det prøver vi også tit, når vi laver ting. At vi laver nogle gange noget, der bare en fodboldturnering, mm. men vi har nogle budskaber, som for eksempel mangfoldighed mm. og andre ting. Hvad med bæredygtighed? Det går du jo ret meget op i. Ja, det gør jeg. Det synes jeg ikke, at vi har råd til ikke at gå op i, hvis vi gerne vil blive ved med at være på den her planet. Så det er den ting, jeg tænker meget på og også taler om. Jeg tænker meget på miljø. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har begået en kæmpe fejl ved at købe en helt ny bil, og selvom det er sådan en hybrid elbil, så er det gået op for mig, at jeg har ikke lavet min research ordentligt, fordi det er faktisk værre at producere nye biler, end at køre rundt i noget gammelt lort, der forurener helvede til på den lange bane. Så jeg begår også fejl. Jeg begår rigtig mange fejl, faktisk. Jeg er også doven nogle gange. Man kan jo heller ikke være perfekt omkring det, men altså, du ved, det der med, at du er flyttet ud på landet og sådan noget, har det også noget at gøre med en eller anden form for bæredygtighed eller noget? Ja, men det er meget, altså det er egentlig også sådan lidt privat, fordi da jeg boede på Christianshavn og handlede meget i Irma, for der kunne man få de gode økologiske varer. Jeg synes, jeg har altid brugt alle mine penge på mad, altid. Det er så dumt. Så vi pludselig to om det, du. Og især Irma med alle de økologiske ja. Ting der. Ej. Så står man der med så meget emballage, hver gang man har været ude at handle. Og jeg synes bare, det var så åndssvagt, fordi jeg er vokset op ude på landet. Jeg har været vant til, at mine forældre ville lave deres eget kød, eller så havde naboen en ko, så fik man en kvart ko, eller købte en kvart ko, ikke? Og grøntsagerne var altid fra haven. Og det smager anderledes for det første. Det er også en helt anden fornemmelse at sætte tænderne i noget kød, man selv har opdrættet, og det kan overhovedet ikke betale sig økonomisk at have sådan en lille lammelandbrug, som vi har. Men det er stadig billigere at købe kød i butikkerne, det er så dumt. Mm. Også ofte grøntsager. Men tanken om det gør mig gladere, og jeg tror også, at det er sundere at være i kontakt med sin mad på den måde, at man selv har sat frøet. Mm. Og har set den vokse stor. Der er en kæmpe taknemmelighed i det. Og der er også en kæmpe taknemmelighed i at spise kød, når man selv har opdrættet det. Mm, men nu snakker du bare om kød og sådan noget. Det er jo alligevel en af de ting, som vægter meget på bæredygtighedssnakken og alle de her ting. Men stadig, det er værre at spise ris, end at spise gris, for eksempel. Okay. Yes. Den har jeg ikke hørt. Det, er det på grund af alt det CO2-udslip på transport og sådan noget, eller hvordan? Det er helt vildt forurent, eller det er meget, det kræver sindssygt meget at dyrke ris. Jeg er altså ikke inde i det. Jeg er ikke sådan bæredygtighedskriger. Nej, men du har bare fået sådan en liste af en rigtig kriger.
Hvor, en rigtig kriger. Ja, hvor man sådan kan se, sådan, hvad der er værst, og hvad man skal undgå, og sådan noget, som jeg blev meget inspireret af, og var overrasket over, at gris var ond og ris, ikke? Jeg er også meget inspireret, men jeg er meget overrasket over det. Jeg tror også bare, det er vigtigt at have sådan nogle der ting, som er faktuelle, fordi at medier tit bare fyre ting op til alt muligt, og så tror man jo bare på det jo, fordi at det er jo det, alle siger. Men det er også virkelig svært at finde rundt i. Det er det jo. Ja. Det er bare sindssygt svært. Synes du ikke bare, det er vigtigt, at man gør de ting, man nu kan? Bare man mere tænker til over det. Ja. Altså, jeg er jo meget sådan, ud med pesticiderne. Lad os stoppe alle former for sprøjtemidler, fordi jeg vil gerne have rent vand. Og så tænker jeg meget på mit plastikforbrug, fordi jeg bliver vildt påvirket af de der film om plastik i havene, hvor dyrene lider. Ja, jeg har faktisk været med i sådan en lille Insta-kampagne om plastik i ocean og sådan noget, fordi jeg også sådan, går rimelig meget op i sådan noget som naturrejser, og når jeg er der, og at, hvor ser nogle af de der ting, bliver man sådan lidt ked af det faktisk, for at være helt ærlig. Ja. Så veganisme og sådan noget, det er sådan, den er du ikke? Jeg bliver aldrig veganer. Altså, nej. Jeg er, laktoseintolerant, eller jeg er faktisk mælkeallergiker. Mm. Så der er rigtig, jeg elsker vegansk kage og sådan noget, fordi det er jo pludselig kan jeg spise kage, uden at få ondt i maven, ikke? Mm. Så jeg er rigtig glad for den her bølge, og der er også meget vegansk mad, jeg synes er lækkert, men jeg kan ikke tåle bønner, og jeg kan ikke tåle kikærter. Og det kan man næsten ikke undgå i det veganske køkken, medmindre man er super kreativ. Mm. Og så elsker jeg kød. Men jeg kunne aldrig finde på at købe kød i en butik. Jeg skal vide... Ikke når du har smagt den ægte vare, jo. Men det kan jeg simpelthen ikke. Jeg skal vide, hvor det dyr har stået og gået og spist, om den var glad, da den blev slagtet. Mm. Kæmpe respekt for det. Jeg har jo også altså, du har jo også slagtet jeres får. Ja. Ja, det har jeg jo været vidne til mange gange også. Mm. Det er fuldt forfærdeligt, når man ser det og sådan noget, men... Hvis vi skal være helt realistiske, så smager det jo bare meget bedre. Og det, at man ved, hvad forholdet har, hvordan den har levet. Og i stedet for at se de der videoer med dyr, der bor på indlukket i en kvadratmeter sammen med... Altså, det er helt forfærdeligt. Det er alt for hårdt. Det kan slet ikke holde ud, altså. Og slet ikke, når man selv har dyr og har lært dem at kende. Og sådan noget som får, det er jo naturens hunde. Altså, de opfører sig som hunde. De har alle sammen personligheder. Det har de. Det er for sindssygt. Det er rigtigt. De har super meget personlighed. I går, der sad jeg med min kæreste og spiste et eller andet, og så siger jeg, hvem er jeg nu? Og så laver jeg sådan en lille parodi på en af de lam, vi lige har slagtet. Og så kunne han bare gætte med det samme, hvem er jeg? Okay, hvem er jeg så nu? Og så kunne han bare gætte det. Mm. Altså, de har så meget personlighed, at jeg bare sådan ved at spise på en bestemt måde, så ved han, hvem det er, ikke? Ja, det er sjovt, du siger det, for det har jeg helt glemt. Du, som vi sagde, der var sådan der 35 for eller et eller andet. Jeg kunne bare huske, de var virkelig forskellige alle sammen. Ja. Anna Emma Havdal. Ja. Ministeren af Doggystyle-serien. Shit, er vi kommet til vejs ende? Ej, hvor er det ærgerligt. Ja, jeg synes, at vi kunne have blevet ved med at tale i meget længere tid. Det her på falderæbet. Hvad render du og laver lige nu, og hvad er fremtiden for dig? Du må da være et hot navn derude. Det kan jeg ikke lide, du siger. Så bliver jeg helt nervøs og bange og alt muligt. Men jeg er i gang med at lave min debut spillefilm. Wow. Ja. Den udvikler jeg nu og skriver manus. Hvor lang tid skal du gøre det? Planen er at gå i optagelse i efteråret næste år. Og så udvikler jeg samtidig en sæson 3 til Doggystyle. Men det er jo ikke sikkert, at den bliver sådan noget. Det må vi se på. Så er du lidt hemmelighedsfuld, men stadig fortæller du lidt, hvad der skal til at ske. Jeg kan godt sige, hvad der skal ske, men der er altid et spørgsmål om penge involveret i sådan noget her. Man kan jo altså næsten gøre en film færdig, og så kommer den ikke videre. Hvordan det? Jamen, vi bruger jo rigtig meget energi på at udvikle ting, der aldrig bliver til noget i Danmark. Mm. Og alle mulige andre lande også. Det er bare sådan, fordi det skal finansieres. Det er åndssvagt dyrt jo, at lave film. Så det kræver ligesom, at finanserne også falder på plads, selvom man står klar med et mega godt projekt. Mm. Og det gælder både for spillefilmen, det gælder også for Doggystyle 3. Man føler dig stadig, okay, I er selvfølgelig dygtige i uddannet også, når man føler stadig, at man er privilegeret, når jeg hører, at du bare skal
bare skal. Du ved, jeg skal passe på, hvad jeg siger, men sidde indtil næste efterår og bare sidde og skrive på film, ikke? Det er da alligevel også, altså, der er man da privilegeret, at man kan det samtidig med, at man bliver betalt for det i så lang en periode. Det er sindssygt privilegeret overhovedet at kunne leve af at være kunstner, sådan som vores samfund er bygget op lige nu. Det er jeg 100% enig med dig i. Mm. Men det er også svært for folket at forstå, at det er et arbejde. Fordi selv min kæreste siger nogle gange, sådan, når han tager på arbejde, så er du bare hjemme i dag, hvor jeg sådan, bare hjemme, jeg skal skrive 100 sider. Mm. Seriøst, han kan ikke skrive 2 sider, uden at, så er han ved at dø, ikke? Ja, men jeg forstår det. Jeg er min kæreste selv, altså sygeplejerske, og jeg har været selvstændig i snart 9-10 år. Og ja, jeg sidder også bare nogle gange og laver i hendes verden ingenting. Mm. Og hun føler, hvis jeg ikke tager telefonen eller svarer, fordi det gør jeg tit. Altså, jeg svarer tit rigtig hurtigt og alt det. Og hvis jeg så lige pludselig ikke gør det, så er det sådan lidt, du ved, hvad mener du? Så siger jeg, jamen, altså, hvis jeg er til et møde, eller hvis jeg laver et eller andet, så er jeg også på arbejde. Mm. Ligesom at du er på arbejde på hospitalet, så har du nok din telefon i skabet eller et eller andet. Men sådan er det også med mig. Fordi hvis jeg ikke respekterer min tid med, hvad jeg laver, så kommer jeg jo ikke frem med det, jeg skal. Altså, så når jeg ikke dagens famøse to-do-liste. Nej. Det kræver meget høj selvdisciplin at producere tekst, faktisk. Altså, helt det, man skal virkelig tvinge sig selv til at skrive ofte, og bare være sådan, nu skriver du. Det er det. Men nyder du det? Det er det vigtigste. Jeg nyder det rigtig meget. Det podcasten handler jeg om, det rejsende. Jeg elsker vi, her, og så vi det. Sluttede her, mand. Hvad ja. Siger du? Hvad det siger du til mig? Det er dejligt at være tilbage og skrive nu, hvor jeg har været i produktion så længe med Doggystyle. Det flyder ud af mig. Det er så rart at sidde alene og ikke at være afhængig af andre mennesker og skulle præstere på samme måde. Mm-hmm. Men det er også det er også mentalt krævende. Du skal huske, at et manuskript, selvom det måske er 100 sider langt, så er det jo skrevet igennem 100 gange, for at man har kunne få det til at fungere. Ikke? Det er writing is rewriting hele vejen igennem. Man skal ligesom igennem alt 100 gange, før at det er godt nok. Wow. I hvert fald til mig. Kan du lære mig på et tidspunkt sådan noget der? Eller siger du bare til mig, at jeg skal begynde på den der uddannelse der? Jeg kan lære dig mange ting, men jeg koster penge. Ja, selvfølgelig. Vi betaler. Jeg koster også penge. Ja, selvfølgelig. Nej, jeg vil virkelig gerne på et tidspunkt prøve at lave noget fiktion. Jeg har lavet alt muligt andet. Mm-hmm. Det kunne være meget interessant at se og bevæge sig ud i det og se. Du ved, vi har jo alle mulige syge tanker, ligesom du har. Jo. Mm-hmm. Meget abstrakte tanker. Men det sagt, så vil jeg også sige tak til alle dem, der har lyttet med, som stadig lytter med, fordi at vi kan jo se, at der er folk, der bliver ved med at lytte til podcasten, selvom den er meget lang. Så alle jer, der er ægte warriors og sidder stadig og lytter, og ægte, jeg gik lige ordet fans, men ægte fam, du ved, familien derude, ikke? I er fucking seje. Og til allersidst, I tror ikke på det, men jeg kommer til at spille et nummer, som ikke er rap eller R&B. Jeg har hørt det her nummer seriøst 300.000 gange i den her weekend, ikke? Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Det er et nummer, der hedder Roses, og det er en remix med Imam Beck eller sådan noget, og St. John har lavet det. Prøv, jeg ved det ikke. Det er, jeg ved ikke, hvad genre det er. Det er sådan noget house shit eller et eller andet. Men nu spiller jeg det til allersidst, og bare lov mig, at I fucking flækker helt lortet midt over er den bedste version af jer selv, når I hører det her. Bare kør det på repeat. Det giver energi, og det giver masser af work ethic, og man kan give den gas, når man hører det. Er du klar? Er du klar? Jeg er så klar. Og tak for i dag. Selv tak. Fyr den af hver dag.